Ja, hej Benjamin. Nu skal du se, nu har vi sandelig lavet flere ulykker. Vi har fjernet loftet herinde, og jeg ved ikke, om du husker det, men det var sådan nogle spånplader af en eller anden slags. Og det har så gjort selvfølgelig, at loftshøjden er blevet meget højere. Men det har så også gjort, at der er en masse fugearbejde, der skal laves. Du prøver at se her, i nogle af de store bjælker herude, der er simpelthen direkte udsyn. Der er skrevet et par sten på, og så hele vejen rundt her skal der fuges langs de her store. Og så her ude heroppe ude i ydermuren, der er der nogen, der har, jeg ved ikke hvad de har forsøgt, men de har da i hvert fald sat nogle sten op. Og hvad hedder det? Så det skal også lige laves af en professional. Så hvis der er Mason, I kunne komme her og lave det, så vil det være super godt. Det var simpelthen det. Hej.